Jeg har et lille trick, jeg har lavet med sådan nogle tændstikæsker. Det er sådan to tomme æsker. Og hvis jeg så lægger den ene der og den anden der, og så kan jeg holde sådan en finger imellem, men alligevel så når jeg lukker den ene i, så går den anden op. Selvom det ikke burde kunne, men jeg kan også gøre det bare med sådan en mellemrum. Og jeg kan gøre det på en anden måde, sådan her. Og I kan også have dem. Det ser mærkeligt ud, ikke? Det er et skuffeselskab, du har der. Ja, nu skal du se her. Det er det, man kan lave med tændstikæsker. Det er jo vildt, Uffe. Ja, men